forår. Og så til dagens varme nyhed, vejret, men først et par glimt fra Zoologisk Have, hvor man nu også kan se danske husdyr. For eksempel forsinkede påskekyllinger, sødmælkskalve mellem de gode gamle typer som giraffer og bjørne. Det bliver solskinsvejr de næste 5 dage. Satellitbilledet fra kl. 14.30 viser, at det er skyet i hele Mellem-Europa, og mange steder regner det. Men over Norge, Sverige og Finland er det skyfrit, og det er det gode vejr, der er på vej til Danmark. Billedet her er også fra kl. 14.30, og på det tidspunkt var det klart vejr i Nordjylland. Senere på eftermiddagen bredte det gode vejr sig også til det sydlige dele af landet. Det er varmt i Sydeuropa, køligt i Mellem-Europa, men lidt lunere i Skandinavien. I nat får vi tørt vejr, og temperaturen falder til 5-10 grader, og det bliver koldest i Nordjylland. I morgen kommer så det meget omtalte og længe ventede solskinsvejr. Temperaturen i morgen kommer helt op på 17-22 grader, men nogle steder ved kysten bliver det ikke over 15 grader, fordi vandet omkring Danmark stadigvæk er ret koldt. Vinden i morgen bliver svag til jævn og kommer fra nordøst og nord. Og femdøgnsvejret, det solrige vejr fortsætter. Søndag får vi frisk østenvind, og det kan godt blive ret køligt, særligt ved de kyster, som ligger mod øst. Natten mellem søndag og mandag bliver det også ret koldt, og nogle steder kan temperaturen komme ned i nærheden af frysepunktet. Mandag, tirsdag og onsdag bliver det et par grader varmere, og vinden lægger sig igen. Og det var slut på fredagens TV-avis. God weekend. Og så skal jeg vist lige bringe en rettelse. Vi fortalte i indslaget om Shells arbejde i Sydafrika, at Texaco arbejdede der. Det var en fejl, det beklager vi. Fredagsprogrammet står en amerikansk farce, der parodierer katastrofefilmgenren. Der er underholdning under uret, og til slut EM-gymnastik fra Moskva. Og nu sender vi den amerikanske film Airplane, der på dansk har fået titlen Højt at flyve. Den gør tyt grin med alle de kendte Hollywood-klichéer om tapre piloter, opofrende stewardesser, beslutsomme flyveledere og hysteriske passagerer.